Seriøst. Hej YouTube. YouTube. Velkommen til episode... Ja, det bliver jo nok i det hele taget episode 4. Fordi at der gik jo fail i 2 af dem. Nej, det gjorde jeg ikke. Nå nej, den ene, den kunne jeg måske nå at redde jo. Det var episode 3. Så det er det nok. Nej, vent for helvede, nej. Det er sgu da episode... Nå, ja. Episode 5. Det er episode 6. Nej. 5. Nej. Jo, det er det episode 5. Nej, det kan det ikke være. Ja, og jeg har fået lavet et andet diamantsværd bare lige til næste gang, når jeg skal enchant. Så du skal enchant svær, Johan? Ja, på et tidspunkt. Nå, men Hvad level er du i? Hvad level er du i? Jeg er level, hvad den der, 25. Zigzag, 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 zigzag. Nå, men vi skal ned og mine skulle væk, Johan. Jo. Jeg skal bare dræbe nogle monster her. Men zigzag, Johan, zigzag, nu tænker jeg zigzag. lidt, hvorfor gør vi egentlig ikke enchanting-stedet færdigt? Jamen det kan vi, det er bare fordi, at jeg venter på, at de gror. Nej, okay. Så vi tager ned og miner lidt. Skal vi så ikke sige, at vi miner lidt, og så bagefter tager vi op? Og så, ja, så gør vi et eller andet. Fuck, jeg har mange bone. Fordi jeg har også masser inde i min kiste. Men ja, jeg kommer 2 sekunder, jeg skal bare lige hurtigt ind med mine ting. Så fik vi lavet lidt, bare sådan lidt off camera hurtigt. Ja, det var bare lidt på enchanting-stedet. Hvad level er du egentlig i? 25 havde jeg sagt jo. Nå ja, jeg er level 26. Jeg tror altså ikke, det er episode 5, Johan. Jeg tror faktisk, det er 6 eller 7. Ej, det er sgu ikke 7. Hvad skal vi så? Vi skal ned og mine. Kom, jeg tager det nu. Jeg tror, jeg vil grave længere ned her, hvor vi stopper. Det kan du bare gøre. Må jeg lige se. Oh my shit, fuck. Har du fundet diamanter? Ja. Jeg kommer. Men det er noget ved lava. Lad mig. Pas på med rygter. Godt. Så går vi... Pis, jeg har ikke nogen vandspand med. Nå. Prøv lige at flytte dig. Holy fucking shit island. Lad nu bare mig. Der er diamanter her også. Og masser af jern. Men nej, Stefan! Jeg fik den. Jamen, kan du... Skal du ikke gøre det nu? Øv. Nå, Jeg har en diamant. Ja, Hvor er du? hvor giver man? Ja, nu har jeg 4. God start. Lad mig min her. Jeg vil min det her sted. Så gør vi det større. Okay. Hey, jeg fandt mit sted. Yeah. Holy god. Så jeg bare grave videre. Gør jeg. Jeg troede det var diamant, så var det kræfter med lapis lapik. Lapis lapik. Fuck, jeg fik et chok. Men jeg fik et chok, da du sagde bare sådan, fuck! Hvad fanden? Hvis du det ikke, der var creeper, eller hvad? Hvordan kan det være, at du hver gang hører det der... Og jeg kan ikke høre det. Det ved jeg ikke. Fuck. Dubbel. Det var fuck. Fandt du diamanter? Fuck, hvor er jeg dårlig til at finde diamanter. Men det er jo... man. Lort. Kun 2. Giv mig dem. Ja.
fuck, man får meget XP ud af det her. Hvor meget har du? Hvad level er du i? Jeg er ved det sidste er 26. Ja. Ja, Og- man får mange ud af diamanter. Så er jeg 27. Grunden til, at du også får hurtigt level mig, det er, fordi du har et kul. Det gør jeg ikke. Ikke ved at have det. Dubbel. Vi skal nemlig også grave lidt længere ned også, vil jeg tænke. Og det gør jeg også. Jeg er på vej til det. Jeg skal se, hvad vi... Oh. Vi er i lag 9. Lige her. Så det er sådan cirka her, vi skal være. Ja, måske lidt længere ned. Nej, fordi 9 det er faktisk perfekt. Men ja, jeg tror også sådan cirka 6-agtigt. Lidt længere ned kunne faktisk betale sig. Fandt du diamanter? Ja. Hvor er du henne? Nej, lad mig. Jeg var også have lidt XP. Okay. For helvede, så hakker du næsten alle. Ja. Ja, du får lige diamanter, Jørgen. Hvor mange diamanter har du nu? 12. Fuck. Jeg har kun fundet 2 diamanter i det hele. Og jeg hakker nemlig også redstone, og det gør du heller ikke særlig tit. Jeg hakker det aldrig, kun hvis det står i vejen, når jeg skal hakke hen af. Jeg kan godt lide at hakke redstone, men få XP. Så er det sidste, det er været noget 27. Yep, så er jeg 28. Se, du får mange flere level. Hvor mange hvilket level er du i? Ikke engang det sidste er 26. Jeg skal lige se F3. 7. Måske kunne det betale sig at gå lidt længere op. Måske er man heldig. Nej. Ikke når man går længere op. Det vil jeg ikke tro. Jeg plejer at tage den på lag 6. Det er rimelig godt. Mhm. Jeg bare glæder mig til enchanting, mand. Jeg vil netherrack eller finde noget underground. Men nu er det bare, nu skal man bare tænke på, hvis man får et eller andet lorte enchant. Det hader jeg. Så får man bare sådan et eller andet efficiency 3 og... Jeg hader, fordi en gang går så enchantede jeg level 30, og jeg fik unbreaking 3. Fuck, jeg blev sur. Kæft noget lort, sagde jeg bare. Hvad enchanter du? Et sværd eller en pickaxe? Pickaxe. Tror jeg gør. Nej, det tror jeg egentlig ikke, jeg gør. Hvorfor? Fordi jeg vil hellere enchante sværd, tror jeg. Nå ja, du kæmper jo også meget mere end, med monstrene end mig. Ja, nu tror jeg bare, jeg hakker noget redstone. Nu er vi slutningen af 26. Helt ved slutningen nu. Så næste level, eller næste XP jeg får. Au. Hvad? Fuck dig! Hvad er der? Fuck. Nu er det vel 27. Fuck, jeg skynder mig home. Hvad er der? Jeg blev angrebet af de der små pikhoveder. Nå, de der. Ja! Yeah. Jeg kender dem godt. De er mega irriterende, ikke? Kan du huske den? Da jeg også blev angrebet af dem. Fanden, når der er guld. Eller nej, eller jern. Det ved jeg ikke lige. Jeg tror, jeg vil grave lidt op af. Sådan, det kan altid betale sig nogle gange grave lidt højt. Går vi her på det her lag. Hvad er der? Jeg fandt en emerald. De kan ikke bruge lille skid i det der. Jeg kan faktisk bedre... Det eneste, hvis jeg skal være ærlig, emeralder, de kan bruges til at lægge op.
så er det bare at lave blokke uden af dem. Ja. Og bytte med villagers. Mm. Ellers er det ikke intet værd, synes jeg. Altså, jeg får ikke det største. Jeg siger ikke sådan, hvor nice en emerald, man. Jeg siger bare sådan, nå, der var en emerald. Eller sådan, som jeg gjorde lige før. Jeg finder kraft som aldrig diamandus. Diamandus el bandus. Hvor fanden kan du være, du finder det? Yes, Benji. Fandt du diamanter? Nej. Jeg blev level 30. Så jeg er kun level 27, mand. Så kan jeg allerede enchant. Stefan, du kan allerede enchant, bare du er level 1. Ja, men det er et lorte enchant. Ja, det ved jeg godt. Men til gengæld, Johan, at du har været noget mega pro til at finde jern. Nej. Det er du da. Du har fundet meget mere jern, end mig, jeg har. Ja, det ved jeg godt. Og jern er altid nyttigt. Hvad laver du, når du er der? Jeg har kullet. Så får du noget XP. Det er jeg faktisk også i gang med. Okay, så lader jeg lige blive til dig. Dig. Lad det helt blive til dig. Fanden, jeg synes kraften bare, hvilket lag jeg er på. F3. Y5. Tror goodness. Fandt du diamant? Nej, det var bare noget grus, der røg lige ned i hovedet på mig. Jeg går lidt så nærmere. Nu er jeg level 28. Jeg ser, det går allerede meget bedre. Så går der snart enchanted sword. Man skal lige kunne gøre sådan, så det bliver level 28. Eller så jeg kan blive... Så man kan... Chante i level 30. Jeg kom lige herover og hakke nogle... De her diamanter og få noget XP. Okay. Fandt er du henne? Nå, det er sådan nok, det går den her vej. Jeg græmmer ind her. Jeg har ladet diamanterne blive, så du kunne hakke dem. Jeg ved så ikke helt, hvor mange der er. Oh! Fuck. Fuck, jeg hader de her. Hvilket level er du i nu? Jeg er level snart 29, tror jeg. Okay, jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5 felter, så er jeg level 29. Ja. Lige nu har jeg 17 diamanter. Okay, godt nok. Hey Johan, tag det her. Hvor er du? Kom herover. Kom lige herover til mig. Kan du se det der røde der? Tag det. Jeg ved godt med det røde. Johan, jeg har 2 stack redstone. Og 3. Jeg har en stack og 26. Nå, ja. Sådan der, nu er jeg level 29 og et eller andet. Og i starten er level 29. Jeg graver mig lige opad. Jeg er tæt på halvdelen af... hvad det nu er... 30, altså 30 og en halv. Ja. Nå, jeg fandt jern. Hvor meget jern har du? Jeg har 10. Jeg har 38.
Man er jo altid så glad, når man finder noget blåt metal. Du har fundet noget mere. Og en vis person ved navn Johan skal komme og hakke det, så han kan få noget mere XP. Det tykke svin, jeg nakker ham. Han får bare et ordentligt slam. Prøv at jeg skal lige væk, Johan, så det jeg ikke får det. Okay. Jeg mangler 1, 2, 3, 4 felter, så er jeg level 30. Okay, godt nok. Jeg kan huske lidt. Sådan, så er du snart i level 30, og så skal vi bare op og... Skal vi ikke sige, når vi begge to kommer i level 30, så skal vi op og enchante. Eller ikke enchante, men op og få lavet vores enchanting table ordentligt, så det virker. Jeg synes, så vi næsten kan. Ja. Eller bare lade et par levels blive, hvis det nu bliver 28. Hvis den kan max 28, så lad den bare blive på det. Nemlig. Men det er bare, jeg mangler også mere læder. Jamen, så tager vi bare op og finder noget læder. Vi tager op i sneværten og finder noget læder. Men skal vi ikke gå op nu? Jo. Men jeg er næsten... Ej, kan jeg ikke lige nå at blive i level 30? Nå, du er ikke nået at blive level 30 endnu? Nej. Ja, okay, så venter vi. Jeg skal bare lige finde lidt noget kul eller et eller andet. Og det har jeg helt sikkert fundet herinde af. Tør at vide med. Så hakker jeg bare mig random herinde. Fordi jeg hakker det aldrig, og jeg tror, jeg har noget herinde af. Hey Johan, herover. Kom lige herover. Jeg kommer. Du kan lige hakke der redstone og kul, der ligger herover. Den. Så er du level 30. Ja. Jeg kunne høre det der ding, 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 ding. Betyder det, at man er i level 30? Ja. Eller så er man i et rundt tal. Skråstreg home. Ja. Godt. Jeg går udenfor. Hvad? Vores dør går i... Nøj. Jeg tror bare lige, den der går i bok. Ja, mange af dem er groet. Rimelig meget. Nogle af dem. Hvor meget læder mangler du egentlig? Jeg har kun 5 stykker, tror jeg. Jeg har 19 stykker af det her, så jeg kan nå at lave 1. Hvor river du mere? Ja. Jamen, så skal vi to i vand. Lige op og få dræbt nogle bæster. Men jeg skal lige af med alt det her lort, jeg har. Du kan bare begynde at gå derop, så TP eller. Jeg skal lige først have lagt noget i det gyldne kist. Ja. Ender Pearls, det er jo ikke så berømt. Det er sådan lidt homo. Så bare, så vi havde et eller andet, der ligge i den sidste. Det var sådan lidt gay. Så den ligger bare inde i lortekisten. Du kan bare gå derop af. Jeg skal bare lige først lige sætte det her til at brænde, imens vi er væk. Ja, jeg TP'er bare op til dig om lidt. Jeg skal bare lige også lige få læst det her sådan. Okay, så har vi sat det til at brænde. Nå, men skal vi ikke lige... Skal vi... Bare gå derop af. Jeg kommer om lidt. Okay, så går jeg derop af. Ej, det er ved at blive nat. Jeg skynder mig i seng. Det kan vi jo ikke. Vi kan jo ikke sove nu. Jo, kan vi? Jo. Nå. Eller vent, jeg var... Nej! En af os skulle have ligget i sengen, så skulle vi bolle. Stefan, gør nu bare. Nå, okay, så gør vi det bare sådan manuelt. Der gik jeg sådan på F5, ikke? Så lige det slutter min røv. Prøv at se. Jeg prøver lige at trykke F5. Jeg er sådan rystemus. Kan du prøve for mig? Okay.
Okay, er du klar, mand? Ja. Hey, Johan. Ja. Hvor fanden? Hvad? Nej, den ligger heller ikke i... Jo, her er den. Hvad er der? Din dildo. Er du klar, Johan? Skal... Ej, ikke slå mig mere for helvede. Det er fordi, Johan er... fuck, den er klam, den er helt våd. Min dildo. Johan har sin egen dildo. Skal vi lave en dildo-fabrik? Ja, kom så. Kom så. Prøv at lade, jeg skal lige sutte lidt på din pene. Ej, fuck, det der er ikke egnet for børn under 18 år. Vi er selv 11. Mig og Johan, vi vil lave en ny til YouTube-kanal, der hedder Minecraft Porner. Skal vi ikke? Så kan I se sådan en Minecraft Porner video. Det er sådan lidt for små børn, så de kan se, hvordan det er bare i Minecraft-version. Men Stefan, bare gå afsted. Jeg kommer om lidt. Ja. Hey Johan. Ja. Når du allerede er derinde, kan du så ikke lige tage en serviet og tørre din dildo? Jo, det kan jeg godt. Hvor? Det er den. Nå, det er den. Hvor er den? Nå, der er den. Hvor er min dildo, mand? Fuck, man. Jeg har ikke nogen serviet, så jeg smadrer den lige i væggen. Så ryger jeg sikkert af saften og sådan noget ud. Det skulle ikke være så. Pis, jeg bliver så prøve at bruge dildoen på dig. Hey, vi kan bare bruge den på mig derhjemme, men tør den lige først. Det er klam, hvis der kommer en anden smag ind i en anden smag. Så smager det ikke så godt. Jeg kommer om lidt. Jeg skal lige hurtigt lave det. Og så kan vi godt knippe. Ej, jeg mener seriøst, Jørgen, skal vi ikke lave en kanal, der hedder Porno Minecraft? Det er jo godt. Bare sådan en random kanal, hvor vi filmer videoer, hvor det er sådan Minecraft porno videoer. Ja. Jo, det gør vi. Det kunne være seriøst være sjovt. Men så tager jeg et skin på, hvor jeg har været noget hvor jeg er nøgen. Ja, og mig. Og så skal jeg have sådan en stor dildo i panden. Nå, jeg vil gå ind i det der, så vil jeg lave den om, så der er sådan en big i panden. Bum, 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 bum. Yeah! Ej, hvordan der kan vi lave på vores porno-kanal? Okay. Ej, Minecraft porno. Jeg render lige i røven. I love it. Det er sådan lidt klamt, at de boller midt foran alle. Altså, hvor er den helt vildt fugtig. Fanden har du kud? Fanden har du kud? Det er fordi, jeg ikke har tørret mig ordentligt, der så var ude at skide. Hvor du kom? Jeg tørte det af dig. Fuck you, man. Johan, prøv at kigge herover. Mig, ikke? Jeg er sådan en dildo extreme edition. Det er sådan... Når jeg har det skal gå ondt. Det siger jeg dog bare kunne slå på dig. Ej! Vi ses. Nej! Fik du noget... Nej! Ja, jeg fik nogle af dine ting. Hvad med, hvad nu er? Mit XP. No! Hvor døde jeg henne? Ja. Ej, for helvede, Stefan. Pis! Seriøst, jeg lover, jeg fik ikke engang et level nu. Hey venner. Det er bare... Stop, Stefan. Det var sådan en kreativ verden, ikke? Johan han har lavet en kopi af verden, så vi er tilbage lige om lidt. Johan, stop lige video. Okay, ej seriøst. Vi skal bare lige hurtigt tilbage til huset.
Ding, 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 ding. Så er det... Stefan, lad være. Jo, Hvorfor? jeg stopper lige videoen. Nu er den jo ikke gemt, Johan. Hvad? Når du bare sådan slukker Minecraft, så er den ikke gemt. Jo, den har. Nå, det vidste jeg sgu ikke. Nå, men hej YouTube. Stefan er en spade. Se, nu kommer det der ligesom i Kaspers, hvad det var gamle, i sidste episode. Nej, i sidste gang, inden vi startede pausen. Så, Creeper! først, i lidt af starten, fik jo han en dildo i røven. Og det gør faktisk meget ondt, fordi han blev helt sådan rød, hver gang han fik en dildo i. Hel... Ja. Oh, fuck you. Hey, Creeper. Hjælper du lige? Hey, Bubba. Hey, Bubba. Ej! Ah. Det var ikke mig. Det er det ikke. Nå, jeg vil have pil. Fuck, men jeg har et halvt liv. Hvor er det kommet mig? Så skal vi lige finde creeper. Jeg ved, hvor der er en creeper. Lige bagved dig. Ah. Oh. Fuck, der er en her creeper herovre, jeg var den. Får anal af en gris, eller? Nej. Ja, Nå, det gør jeg tror faktisk, vi skal stoppe. Ah! Hey! Fuck. Bitches. Au. Ah! Ah! Du ser bedre end mig, men det stod ikke nogen creeper. Fuck. Run mig. Wow. Så stod der, yeah, jeg tænkte lige dig. Ja, men skal vi ikke bare tage hjem? Jo. Og stoppe episoden. Jeg skal også have noget at spise med. Jeg er mega sulten. Hvornår skal du have din burger? Nu. Men ja, vi sover, så når vi ligger i seng, stopper episoden. Så tak for lige mad Jeg og... var lidt let for helvede. Jeg er ikke tilbage overhovedet. For jeg fandt lige nogle grise. Der er en der. Fuck dig, din fede lyder. Hey, Johan. Au. Lad være. Øj. Ses næste gang. Ses næste gang. Ses. Hej YouTube, velkommen tilbage. Så fik vi... Lige fikset et par problemer. Der var mega meget spice lag, men det var bare fordi serveren lige skulle restartes. Det så mig, jeg var i game mode. Det var bare fordi, at jeg troede, jeg så et tempel, så jeg skulle lige hurtigt flyve op. Hvor er der tempel? Jeg så jo... Så du et? Hvorhenne? Johan. Over i ørkenen? Nej, Ja, hold lige kæft, Stefan. vi snyder dem. Ej. Jeg satte mig i game mode, fordi at, hvad det nu det hedder... Der var et tempel derovre. Jeg synes, jeg så et tempel, og så ville jeg lige flyve op for at se, men der var alligevel ikke noget. Jeg mente det ellers bare, jeg havde et tempel. Nå, hvad med dit armor? Hvad fanden? Jeg har det til dig. Men jeg gider ikke give dig det. Ej, jeg skal nok give dig det. Du får med mig min og din dildo bestilt, når du kommer hjem. Nej, ikke mit rødt kød. Yes, du fik det ikke. Du får med mig og din dildo bestilt, når du kommer hjem. Hallo? Moster? Hvad med resten af min? Ej, seriøst, jeg skal nok give dig det. Men jeg har kun dine sko. Jeg har ikke mere nu. Okay, jeg havde heller ikke mere. Har du? Nej, jeg nåede ikke engang at bygge det. Au, lad være, Johan. Det slog du mig, det er i hvert fald. Gå væk. Johan, kom nu. Vi skal seriøst skynde os. Ja, vi skal lige have nogle græskar med. Eller, nej, pumpkins. Hvor fanden er den snehomo-verden?
Ja, det er det i hvert fald en ørken, så jeg tror ikke det her. Den her vej, jeg kan godt huske det. Den her vej. Den her vej. Eller din homo, kom nu. Ja, jeg kommer, mand. Du skal ikke kalde mig en homo, ellers får du med mig og din dildo på stillen, og du kommer hjem. Helst ikke. Helst ikke, det går lidt ondt i nummeren. Men jeg har altid undret mig over, når du får en dildo i røven. Ej, fuck det her grimt sprog, mand. Nej, det er da totalt. Fuck, den er høj, den her. Tør du at sige det selv? Prøv lige at se, hvor høj den er. Fuck. Nak det, mand. Hey, Johan, tør du selv at sige sådan porno eller et eller andet? Den er større end din pik. Ej, Johan, inden hvad noget, du starter videoen, så sæt lige ind på Movie Maker, og så sæt lige, hvor der står, at vi der i den video er der hold din kæft, vi har startet videoen. Ja, men når du sætter ind i det Windows Live Movie Maker, så gør det der, hvor man kan skrive et eller andet. Ja, Benji. Nu tænker jeg nok, hvad fanden? Det er fordi, jeg slår skider. Mig og min søster har sådan en kamp, hvem der kan slå flest skider på en uge. Og det kan Stefan. Ja, jeg vinder. I'm the winner. And Johan. Men Johan, han er, hvis man skal have en sådan englænderprut, så er det nok Johan, der er master. Hold din kæft. Hvor fanden? Jeg vil nok have ikke flere pile. Har du... Ved du ikke engang, hvor den er? Jo, det er godt. Det var den er lige heromme. Ja, han har, Johan, ikke? Emil, han har sådan en plugin på sin server, ikke? At man kan skrive sådan en skråstreg kill, og så skrive Emil PP3, og det gjorde jeg, så jeg gjorde det bare ikke flere gange. Jeg gjorde bare til, og det skrev N, ikke? Og så kom det frem igen, jo. Og så dræbte jeg ham skråstreg kill, og dræbte ham. Emil? Ja, Emil. Finder der en spade? Der! Jeg fandt en spade. Han er blå. Jeg fandt 2 spader. Der er også en gul. Yeah! Hvor fanden er de pik-kører? Bitch. Nu siger jeg pik igen. Hvad skal jeg så skrive? At der er mange grimme ord i videoen. Jamen det kan de jo nok høre. Ja, men hvis de skal lige ad, så måske er der nogen, der sådan begynder at græde, når de hører sådan ord. Så griner jeg, hvis de gør. Ej, hvor du være tænke nu, hvis det er en mor, der skriver sådan, fuck dig, din fede møgsvin, Johanna plus Stefan. I siger sådan noget, min dreng, altså nu er den begyndt at sige det derhjemme også. Også til min søster. Så nu begynder at sige, skal vi knalde? til min søster. Det er altså bare ikke så effektivt. Så tog han støvsugeren og stak op i røven på hende. For den brugte den som en dildo. Så han støvsugeren stak den op i røven. Ej, kom jo. Prøv at tænke det, Johan. Prøv at gennemtænke det, mand. Ja, prøv at tænke, det er en støvsuger ved røven. Det er sgu da helt hul i hovedet, man skal sgu da bruge en støvsuger L+. Hvad fanden er det for? Det ved jeg ikke. Der kan blæse indad og ikke bare ind til sig selv, men sådan også... Hej, Huni. Hej, det er en kat. Hej, Missy. Du slår den ikke. Hvorfor? Fordi du er dumt svin, når du gør det. Hvor fanden blev den der sneverden egentlig af? Hey, jeg fandt lyserødt forhår. Seriøst? Ja. Jeg kan få lyserød uld. Så jeg er i sneverden. Ja, jeg tænker på dig. Ja. For vil jeg bare gerne finde en møjso. Møjso. Jeg vil finde en møjso. Ikke en so, en ko. Det var, og jeg mener, at det er seriøst. Fuck. Og jeg hygger mig, mens han bliver sprunget i luften af creeper og zombier. Altså, det er ikke creeperen, der slår mig ihjel, men altså... I ved nok, hvad jeg mener. Overfaldning! Fuck! Overfaldning er en hyper. Du tog mit diamantsværd, din... Nej, det gør du ikke. Okay.
Jeg hjælper dig, Jovan. Det var flot. Jeg tror faktisk, du tog mit diamantsværd. Giv mig det. Giv mig det. Ja. Vink. Har du stadigvæk en i en bue? Nej. Au. Fuck dig. Hvad fanden? Nej, jeg har ikke flere pile. Det er jeg heller ikke. Jeg har kun én pil. Det er jeg også. Det var en, jeg fandt. Ups. Lad Hey, lige være. hej Huni. Ej, lad være, Johan. Fuck! Nej! Jeg vil have givet ham en knogle, din psykopat. Hvad fanden skete der for den der hund, han døde? Jeg er ikke psykopat, jeg er voldspsykopat. Ikke? Det har jeg altid været. Voldspsykopat. Ikke? Du har også altid været voldspsykopat. Au! Åh, Huni! Huni! Hun er væk! Huni! Huni! Nej, du dræbte min køder. Var det din? Han må også ved at slå dig ihjel. Jeg redder dig! Nej, jeg får lag spice! Jeg kan ikke redde dig, desværre. Du må klare dig selv, din taber. Hej, creeper! Fuck you, motherfucker. Ah! Lag spice! Få mig ud! Hvad? Hej, YouTube!